Hvis du boede i USA under valget, hvem ville du så stemme på? Ja, og jeg må kun vælge de to, der var komplekst, altså Hillary eller Trump. Så var jeg jo desværre nødt til at stemme på Hillary. Ja, fordi hun også er korrupt, og hun også er, krigslederne og mange andre ting, men hun er ikke lige så syg som Trump. Det vil sige, at din vej er den eneste vej? Det hele hans retorik, det hele hans hadske udtalelser, det er helt klart på grund af hans hadfulde måde at være på, og også skille samfundet, og ja. Tak for det. Det var så lidt. Hvorfor vil du ikke stemme på Hillary eller Trump? Hillary, fordi det højst sandsynligt er, som de har sagt, mere det samme. Og Trump, fordi han er stjernepsykopat. Ja, okay. Tak for det. Ha' en god dag. Hvis du boede i USA under valget, hvem har du stemt på? Altså de sidste to kandidater? Ja. Hillary, tror jeg. Hvorfor hælder du Hillary? Jeg tænker, at nogle af Trumps holdninger er meget voldsomme. Er noget, du godt lide ved Hillary, eller er det bare fordi, at hun er mindre? Jeg tror, det er sådan lesser evil. Ja. Jeg synes, at egentlig begge to virker sådan relativt uduelige. Ja. Men hele sådan valgsystemet over forstår jeg ikke helt. Tak. Hvis du nu havde været amerikaner, hvem havde du så stemt på under valget? Hillary Clinton. Men jeg havde stemt på Hillary Clinton, hvis jeg skulle vælge mellem de to. Mm-hmm. Hvorfor stemte du ikke på Trump? Hvorfor ville du ikke stemme på Trump? Fordi jeg synes, han er en narcissistisk tosk. På hvilken måde? Jamen, han er egocentreret. Jeg tænker kun på sig selv, og jeg tænker ikke på verden omkring sig. Men synes du ikke, det er godt, at han bare gik lige til den? Nej, jeg synes, det er ubehageligt. Tror du, Hillary havde gjort det samme? Nej, slet ikke. Slet ikke. På ingen måde. Hvordan tror du, Bernie Sanders har klaret det så? Langt bedre end Trump, er jeg sikker på. Jeg synes, det er den måde, han opfører sig på, og den måde, han skriver dekreter på til højre og venstre om fuldstændig vanvittige ting. Det viser bare, hvor lidt føling han har med verden omkring sig. Mm-hmm. Jeg er bange for, hvad det ender med, fordi han, hvad skal vi sige, han slår ring om USA. Ja. Så de ikke længere, altså han vil have dem til ikke at være en del af verdenssamfundet på en eller anden måde. Det virker helt vanvittigt. Will Trump win the nomination? I think he will. Yes, he will. I think he can do it. And what do you like most about Donald Trump? I like your accent. Yeah, I know, but apart from that, we can have a drink later, but what do you like most about Donald Trump? I like the fact that he is not afraid to say what we're all thinking. What is it you like about him? I like his no bullshit policy, attitude. He speaks from his heart. I like that. When you listen to Mr. Trump, he speaks from his heart. It's never the same. It's not written out. It's not on any teleprompter. The man loves America. I like the guy, you know? Because he tells it like it is. He's honest. He's a little harsh, but you can't tell me all them other ones aren't that harsh. Some of the stuff he says is a little off the wall, but that's Trump, you know? Because you're not electing a machine. You're going to elect a human. So they're going to say things that you may not agree with. And when he said these things that would seem downright racist or whatever, I think he has a lot of growing to do, as we all do.